Her er nogle af lokationerne fra filmen Far laver sovsen fra 1967. I rollerne ses Morten Grundvall og Gita Nørby. Og der bor de blandt andet i det her hus, som ligner sig selv fra filmen af. Der bor de med deres to børn. Men da et af børnenes hvide mus slipper løs, forlader hushjælpen, spillet af Sigrid Horne Rasmussen, så forlader hun hjemmet, og så er det simpelthen op til dem selv at tage sig af børnene og hjemmet. Og der kan man også se bygningen her i baggrunden og vejen, der ligner sig selv fuldstændig. Man kan kende huset i bunden af gaden og også husene her, hvor Gita Nørby hun stopper med bilen. Og her er en anden scene, hvor Herbert, spillet af Morten Grundvall, ankommer til skolen, hvor han arbejder. Og der holder han blandt andet her med bilen og kommer ind her, hvor trappen også er meget genkendelig. Jeg var så heldig at blive lukket ind på skolen. Der var egentlig lukket, men en flink mand lukkede mig ind, så jeg kunne få de her optagelser fra filmen. Og også herude foran, hvor han står og kigger efter damen her, som kører væk i bilen, er der vist ikke nogen tvivl om, at vi er det rigtige sted her. Så han må simpelthen droppe sit arbejde og blive hjemmegående husfar, fordi at Gita Nørby her, hun får en lidt større stilling, og der vil de godt satse på hendes løn. Her er vi tilbage på vejen fra før, og der må man bare sige, at nogle ting ændrer sig ikke ret meget.